har så tit sagt mig yndigt og blidt, at vor kærlighed evigt bestod. Ja, jeg er vel nok skeptisk, ikke flere chok. Det er at elske en kræver mod. For du, selv du, vil bedrage mig en gang. Ja, du, selv du, for et engagement. Du har elsket mig højt, og du gør det måske endnu. Goddag, goddag. Goddag. De har vel ikke set onkel Bill? Onkel Bill? Hvem er det? Ja, det er sådan en høj fyr. Når han ikke har briller på, så ser han sådan ud her. Og når han har briller på, så ser han sådan ud. Høj, hvor blev de her? Nå, de er langsynet. Nu er det undskyld. Værsgo. Det var kunskabens tørst. Men hvis tørst er kunskab. Her sidder du. Hele mor, der er så alene. Ja, hvad med I? Du forsvandt så pludselig, så vi tænkte... Hvad tænkte I? Vi tænkte. Ja, det var ikke os, der tænkte. Det var Kate, der tænkte. Nå, hvad tænkte så du? At du måske havde lyst til at give os en whisky. Nå, okay, jeg giver en whisky, men I må sætte jer ved et andet bord. Tjek!